Planeten går amok. Bil, bad, lyder, Titanic. Så når jeg har det skidt, ligger jeg i min seng en uge og spiser bacon. Så det kan man lige ikke gøre. Så dig, mig og alle sammen i hele verden, nu skal vi hjælpe planeten for at gøre alting bedre. Jeg er Kurt, pilfinder, fremtiden, Danmarks mest voldige. Stomlæs elskede. Big Fighter! Ja, det er en godt til, hvad man lever i et grundere liv. Plastikposer er dårligt for miljøet. Som sagt er plastikposer dårligt for miljøet. Så i stedet for plastikposer, kan man tage på gamle underbukser. Ja, vil jeg have. Jeg vil strække ud, mens. Hey, der er slet ingen af torden. Nej, den lukker I disse dage bliver vi nødt til at passe på vores CO2-udslip. Jeg er ikke sikker på, hvad det betyder, men jeg tror, det betyder tær fødderne af. Det giver en næsten meget god mening. Mere slag til huset er lige med mere støvsugning. Og det bruger alle vindene. Og hvad for i vejen med det? Lige præcis det her bag er ikke af stabilt træk til noget pis. Det her er ordentligt skandinavisk træ. Hver gang et træ er fældet, blandes to nye. Og det var så slut på Fransens hjemmevideo. Kan du have det? Every day I'm shuffling.